Vi skal tale lidt om kaffe nu, og der har været så meget om kaffe i de senere år. Det er sådan blevet inde, det er blevet en trendy ting at drikke kaffe. Den her bog, der er kommet her nu, den adskiller sig lidt fra andre bøger. Vi er ikke bare sådan at handle om, hvordan man sådan laver den bedste kaffe og brygger den bedste kaffe, men også hvordan kaffe kan indgå i madlavning. Og det er så altså jo Jens Henrik Thomsen og Rasmus Kjær, der har forfatter til bogen, og som også er på besøg her. Så skal vi ikke kaste os ud i det nu, så og vise nogle af de ting, som man kan gøre, hvis du står med et stykke pølse der, ja. Og hvad har det så lige at gøre med kaffe? Jamen, det her det er en chorizo fra Spanien, sådan lidt krydret paprikapølse. Og en af de små ting, vi så forestiller os at lave i dag, det er en lille snack, som er kartofler, som bliver friteret med chorizo indeni. Det har jo ikke noget med kaffe at gøre i sig selv. Men det vi så vil lave til, det er en marinade på creme fraiche, honning og espresso. Ja. Og en lille smule chili, så ja. Man kan dyppe dem i bagefter. Ja. Og det er sådan ligesom det, der er tanken, at kaffen ligesom skal være et form for et krydderi til madlavning. Ligesom vanilje også er det i mange, og efterhånden også i mange hovedretter. Og det er måske noget, som vi ikke er så vant til herhjemme. Altså det er det nok. Altså, kaffen vinder frem, og vi har med den bog gerne vil tale lidt om selvfølgelig nogle helt enkle ting omkring kaffe, men også prøve at sætte fantasien i gang med det her komplekse produkt, som er et af de mest komplekse landbrugsprodukter. Også kan bruges til. Hvad er det også kan bruges til, ja. Men det er også det, at vi... nu ved jeg ikke, om vi har vi... hvis I skal beskrive danskernes forhold til kaffe, drikker vi... Altså, vi drikker jo meget kaffe i Danmark, og vi har gjort det i mange år, men vi har måske ikke været så kvalitetsbevidste omkring det, eller hvad? Hvad er jeres holdning til det? Ja, det er lidt en skrøn, synes jeg. Hvis man ser på verdensplan, så drikker vi faktisk altid 100% arabica. Altså, robustaen findes sådan set ikke på det danske marked mere. Så generelt set i forhold til resten af verden, har vi en forholdsvis god kvalitet. Altså, okay. Ja. Men man kan selvfølgelig altid komme videre, og det er jo ligesom det går ud på, ikke? Okay. Så vi kan hele tiden forbedre kvaliteten, vil jeg sige. Vi kan lige sige, mens du laver det der, så bare lige sige, hvad I ellers vil lave. Altså, I vil lave den der snack-ting der. Så der står der to drinksglas der, som... Så vil vi lave sådan en lille eye-opener her med noget brandy, en rigtig god spansk brandy, og noget kaffelikør, ja. Som vi shaker med lidt fløde. Ja. Til sidst, og nogle trøfler, sådan bliver lidt martini. Og man kan måske også overtale jer til sidst at lave en god kop kaffe. Ja, det altså prøver vi lige at se, om vi kan nå imens. Jeg ved, du er vild med det. Ja, det er meget vild med det. Så det vil jeg meget gerne. Det vil jeg glæde mig til så. Så forløbet går, vi vender tilbage til også lidt mere detaljeret, hvordan du gør det. Forløbet tak. Rasmus Kjær, restauratør og Jens Henrik Thomsen, kaffeekspert, har skrevet en bog om, hvordan man kan benytte sig af kaffe i madlavningen. Og I er gået i gang. Vi kan lave tale lidt mere, men vi vil nok lige opsummere, hvad det er, du er i gang med at lave med kaffe her. Jamen det, jeg har gjort, det er, at jeg har skåret en bagkartoffel i tynde skiver på sådan en mandolin her. Og de her skiver, dem bruger jeg så til at pakke den her chorizo ind i. Og sætter jeg lige en tandstikker på, for at være sikker på, at den ikke går op, når I skal stege dem. Til den der cannelloni, som vi kalder den, der skal vi lave en lille en dressing til at marinere, eller til at dyppe tingene i. Og det er creme fraiche 38%, 2 spiskefulde. Så er det en lille smule chili. Der var det. En lille smule hvidløg. Mm. Og det river jeg for at få godt med smag ud af den. Jeg kan jo lige spørge, mens Jens Henrik Thomsen, hvilken bønne er velfungerende til madlavning? Jamen, det er sådan set det, der mangler, er, at man skal bare gå efter en form for kvalitet, ikke? Og det fortæller vi også lidt om i starten af bogen, hvordan man prøver at genkende kvalitet sådan på helt enkel måde. Så man kan selvfølgelig ikke bruge noget, der er for gammelt og for... Hvordan genkender man kvalitet? Jamen, der er nogle små enkle råd. Man kan kigge på selve bønnerne, og så egentlig bare se, om de ser pæne ud, kan man sige. Fordi der er altså nogle dåser, man kigger i. Så kan man, hvis det er hele bønner, ikke? Så er der en masse knækket og nogen, der ser meget mystiske ud. Det er nok ikke lige den, man skal købe. Så man kan se, om de er pæne og ensartet, fordi det er en utrolig svær proces bare at høste kaffe, fordi der er så mange defekter, når man høster. Men aromaen er vel heller ikke helt uvæsentlig, Rasmus, hvad man putter i, når man laver maden? Nej, men altså det, som vi arbejder med med hensyn til kaffen, det er jo, at vi gerne vil have den her lidt voldsomme kaffe, både bitterhed, men også i hele taget krydderiet kaffe ud i de forskellige ting. Så det er ret vigtigt for det første, at det er en rimelig koncentreret mængde af kaffe, som i form af espresso, som vi bruger til stort set alle retterne.
Og så i nogle tilfælde hele bønner, som bare får lov at stå og koge med. Hvis man kommer for meget vand, så er det selvfølgelig mindre smag, så det skal heller ikke blive for tyndt. I det her tilfælde til den her dressing, er det, drejer det sig om en halv espresso, som bliver tilsat den her creme fraiche sammen med honningen også, for at, at den ikke går hen og bliver for tynd til sidst. Ja. Og jeg går næsten, det skal næsten laves med det, altså spises med det samme, ikke? Jo, altså, det er det ikke noget, det. Der kan sådan stå, så nej, det altså, bitter. Ja, kaffen kan godt stå og trække lidt bitterstof ud. Hvis I følger kraftkortet, så kan I komme herop og smage en. Ja, vi vil gerne have noget kaffe. Hans er helt vild med kaffe. Hvordan man laver sådan en? Hvordan gør man det? Jamen, vi har jo lavet det her en kaffemaskine, det vil sige, den har jo en eller anden form for alkohol, eye-opener ting, som man bruger om morgenen. Og, hvad hedder det? Og den består så af en spansk, det er jo ikke en cognac, det er en brandy, så ja. En af de bedre, kan man sige her. Og så noget kaffelikør, og så har vi brygget noget frisk espresso. Det er vigtigt, at når alt det, man laver med espresso, det bliver frisk, også de kolde drikke, fordi man skal bruge de gasser, som man udvikler på sådan en maskine der. Og så er der lidt fløde i, og så bliver den ellers shaket op med noget is, og vi har selvfølgelig kølet glasene. Og så skal har Rasmus lavet nogle chokoladetrøfler, som vi så dekorerer med, så den får den der martini-look til sidst. Der, mens du laver dem, så kan lige se det der fantastiske, du har lavet her. Ja, det synes jeg. Tager man bare en og gør døber ned i. Lidt, i vil du prøve det? Ja, det ser meget, den, altså det her, det er helt arkitektonisk. Ja, det er det. Det er kunstværk. Hvor kaffe altså indgår. Ja, kaffe og chili og honning er ligesom den der base i den her majonæse. Hvor er det godt? Er det til om morgenen, det her? Ja, hvorfor ikke? Det er sådan lidt en tapas ting, ikke? Sådan en snack for en rigtig middag eller et eller andet, man sådan har lidt ting at sidde og... Det er til om morgenen, lige inden man får gæsten. Ja. Og se, det har du ikke tid til. Nej. Når du skal på arbejde. Nej, det er det. Har møder. Det smager godt, det der. Det er fantastisk. Vi skal lige nå have en... Skynd dig, skynd dig hente op, fordi... Så vi lige, så tager, drikker vi det samme glas. Ej. Du er ikke sart. Så vil jeg godt sige, mens du gør det der, at sige det tak til jer begge to for det der dejlige, I har lavet. Velkommen. Tak til Hans, fordi jeg vil kigge herind, også om morgenen. Ja, ja nu også om morgenen. Så nu drikker I det der, så spænd du. Nej, Henrik, du skal spænd. Jeg skal insistere. Så runder jeg af imens. Tak for i dag. Tak. På gensyn i morgen. Så skal I lige nu og sige, ah. I morgen? Det smager godt. Nej, der kommer ikke noget i morgen. Det er rigtigt. I overmorgen. Ja. Er du fri i morgen? Det er helligdag i morgen, ja. Tak for nu.